Nu vil vi gerne fortælle jer noget om universet, som I måske ikke har hørt. Big Bang. Big Bang-teorien er den mest accepterede teori for, hvordan universet har udviklet sig, siden det blev dannet. Teorien fortæller ikke noget om, hvordan og hvorfor universet blev til, men kun om, hvad der er sket efter Big Bang. Ifølge Big Bang-teorien blev universet født for ca. 13,7 milliarder år siden. Universet var allerede uendeligt stort fra det øjeblik, det blev dannet, men var overalt presset tæt sammen. Universet var derfor overalt ufattelig varmt og tæt. Af ukendte årsager begyndte universet at udvide sig, og det gør det stadigvæk i den dag i dag. Galakser. Vi bor i galaksen Mælkevejen. Der er uendelig mange galakser i universet. Ingen ved præcis, hvor mange galakser der findes i universet. Men ud fra det, vi kan se med vores kraftigste teleskoper, gætter astronomerne på, at der er flere 100 milliarder i den del af universet, vi kan se. Solsystemer og kometer. Vi ved, at kometer er rester fra solsystemets dannelse for ca. 4,6 milliarder år siden. De er en slags dybfrosne tidskapsler, der indeholder prøver af det urstof, planeterne siden blev dannet af. Derfor kan de fortælle os en masse om solsystemets. Sorte huller. Sorte huller opstår af en stjerne, der uddør. Sorte huller kan ikke blive mindre, men bliver større ved at indsamle alt, hvad der kommer tæt på dem. Rummet. Lige siden det gik op for mennesket, at de lysende prikker på nattehimlen er stjerner, som solen, har folk spekuleret på, om der er liv derude. Her på jorden ser vi i dag en mangfoldighed af liv, med næsten uendelige variationer af meget komplekse skabninger. Men livet opstod formentlig i en langt mere simpel form. Det var så alt, vi vil fortælle jer om universet.